Jeg synes, det er så fedt, at jeg kan umuligt forestille mig at lave noget andet. Og der synes jeg, det er vigtigt at lige dele den inspiration med andre mennesker, sådan at alle får også lidt at vide omkring, hvad en iværksætter laver. Vi ved alle sammen, hvad en fodboldspiller laver, vi ved, hvad en folkeskolelærer laver, vi ved, hvad en læge laver, vi ved, hvad en advokat laver, men der er rigtig mange, som går langt ind i livet, før de egentlig ved, hvad en iværksætter laver. Og jeg møder mange mennesker, også sådan jo på min egen alder, som siger, ej, hvad er det spændende, du laver din egen virksomhed, det kunne jeg også godt tænke mig, men jeg aner bare ikke, hvordan man skulle gøre det. Og jeg siger, det er jo egentlig ikke så indviklet, altså du er advokat, det er da meget mere indviklet. Nej, det har jeg ligesom læst til, jeg aner ikke, hvordan jeg skulle blive iværksætter. Og min pointe er egentlig, at det er jo ikke så indviklet, og det er jo ligesom alt andet en læringskurve at komme i gang og gøre det. Hvis man bare er normalt begavet, så har man alt, hvad man har brug for til at kunne lave sin egen virksomhed. Og det er de fleste af os jo heldigvis. Og dem, der har lavet store virksomheder, når man så møder dem, så er det jo ikke fordi, at de bare kan alt muligt, eller i hvert fald fra starten af kunne alt muligt andet, som os andre ikke kan. De har bare haft den forskel, at de har kastet sig ud i det, de har lært undervejs, de er blevet ved. Og så har de så sikkert også haft lidt held, og så er de endt der, hvor de er i dag. Så nu vil jeg lige fortælle, eller læse en lille, tre episoder fra bogen her, så I kan se en lille smule om, hvad det går ud på. Og vi starter et sted, hvor at de har fundet ud af, at de skal have nogle jojoer, fordi dem vil de gerne sælge i deres by. Det findes der ikke på det her tidspunkt. Den foregår lidt i gammel tid. Og nu har de så fundet en mand, der kan lave de her jojoer til en. Og tit, når man skal starte en virksomhed, så det jeg hører tit, det er, jamen, jeg har jo ingen penge. Hvordan skal jeg få fat i nogle produkter, eller bygge det her, eller få noget gjort, når ikke jeg har nogen penge? Og det er det, de skal håndtere nu her i den her lille stykke, jeg læser op. Så det er kun et lille stykke. Ulrika skjulte sin forvirring og fortsat. Se den her jojo. Kan du lave 10 af dem til os? Den gamle mand tog sine briller på og studerede jojoen nøje. Tja, det skulle vel nok kunne lade sig gøre, svarer han om sider. Tak, sagde Ulrika. Vi kommer og henter dem om en uge. Er det okay? Du er så sandelig en frisk pige, sagde den gamle mand. Jeg skal nok lave dem, men det tager mindst 2 uger, selvom jeg har de fleste materialer til dem, fortsatte han. Det er en aftale, men der er lige en anden ting. Vi kan først betale, når vi har solgt dem hjemme i vores by. Vi har nemlig ingen penge, sagde Ulrika med en tone, som om det var det mest naturlige i verden. Du er ikke bare frisk, du er også fræk, sagde Erik og lød pludselig fornærmet. Tristan trådte et skridt frem og sagde, Erik, vi forstår selvfølgelig, hvis du siger nej. Men vi vil så gerne starte vores egen legetøjsbutik, og vi har brug for hjælp til at komme i gang. Du har lavet den smukkeste bænk, vi nogensinde har set, og foræret den til din by. Ulrika og jeg tænkte, at du måske er den rigtige til at hjælpe os. Den gamle mand var stille et øjeblik, og så sagde han, I er dygtige, I to. Jeg skal nok hjælpe jer. Kom igen om 2 uger, og så lukkede han døren. Så kommer vi lidt videre i historien, og der sker det, at de lykkes med nogle af deres ting, og de får faktisk en forretning op at stå og tjener nogle penge. Men så bliver de desværre snydt. Det er altså noget, der sker nogle gange i erhvervslivet, som iværksætter, at man mister sine penge igen. Og det kan godt være hårdt, næsten endnu hårdere, end dengang man ikke havde nogen overhovedet. Fordi nu har man prøvet at have nogle penge, man har prøvet at have gang i et eller andet, og så mister man det hele. Der bliver nogen slået ud og tænker, at det hele er fuldstændig håbløst. Men det er jo selvfølgelig der, hvor man er nødt til at finde en vej frem. Den vej kan nogle gange være at låne penge. Så det er der en episode om her, hvor at Ulrika og Tristan prøver at få et lån. 5%, 5%, 5%, vringede nære i Ulf. Gør I grin med mig? Tror jeg er komplet idiot? Hvis jeg havde været 10 år yngre, havde I begge fået et endefuld, skreg han ophidset, mens han hoppede op og ned på bordet, så det knagede og vaklede fra side til side. Du har en usædvanlig forhandlingsstil, det må jeg give dig, mumlede Tristan, og trak Ulrika med et skridt tilbage, så det ikke ville blive ramt, hvis bordet brassede sammen. Den gamle kiggede halsk på ham, mens han trampede hårdt i bordet. Tilbage til sagen, sagde Ulrika, upåvirket af skaberiet. Hvis 5% er for lidt, hvad vil du så foreslå? Det var som om spørgsmålet rev nære i Ulf ud af sit raseriagtige tranche. Han stod pludselig helt stille på skrivebordet, og hans lange dinglede skæg faldt til ro. Alt mindre end 20% vil være en fornærmelse mod min intelligens, sagde han, og så lige ud i luften med våde øjne. Vi er seriøse forretningsfolk, Ulf, og vi lover aldrig at betale mere, end vi kan klare. 20% er måske fint for andre, men det er for meget for os. Vi kan maksimalt betale dig 6%. Var Ulrikas svar. Den gamle mand fik et nyt raserianfald, som endte med, at han foreslog 18%. Ulrika vidste, at de nu havde overtaget. Ved hurtigt at begynde at forhandle om renten, havde hun undgået for meget snak om, hvorvidt de skulle have lånet eller ej. For nu var det kun et spørgsmål om, hvad de ville komme til at betale i rente. Og med alle de gode råd, Ulrika havde fået fra Sisse, følte hun sig godt klædt på. En time senere gik Ulrika og Tristan ud af den store faldefærdige port med et underskrevet papir og 1.000 kroner i hånden. De havde fået deres lån,
og til de 10% i rente, som Sisse havde sagt ville være det laveste, den nære mand kunne gå med til. De kommer videre med deres virksomhed, og på et tidspunkt, så er de blevet, nu er de ved at være voksne, og de køber en virksomhed, som nogle andre har lavet. Og det er også en del af den moderne virkelighed i dag, at i min fars tid, så var det meget sådan, at man byggede en virksomhed, og så havde man nok den, og så generationsskifte osv. Det er jo den verden, han ligesom er vokset op i og har forstået, og han bliver tit forundret, når jeg siger, at vi har solgt en virksomhed eller sådan noget. Men det er sådan er det i dag jo. Man rejser tit kapital, man bygger en virksomhed, og måske man endda sælger den en dag, når man synes, at nu vil man godt lave noget andet, eller der er nogle andre, der kan overtage den. Og det sker også i den her historie. Og Tristan og Ulrika, de køber en stor virksomhed, og alt ser godt ud i starten. Det gør de tit i en virksomhedshandel, men ikke ret langt ind i forløbet, så finder de ud af, at der er en masse problemer i den virksomhed, de har købt. Og Ulrika, efter at have sat sig ind i sagen, må ligesom gå på scenen og snakke foran sine medarbejdere. Og det er det, vi kommer lidt ind i her. Da de 2 uger var gået, kaldte Ulrika alle medarbejderne sammen. Det skete meget tidligt om morgenen, om bag ved markedspladsen, hvor virksomheden havde en stor lagerhal. Der var uro i mængden. Ja, næsten oprørsstemning. Ulrika tog en dyb vejrtrækning, mærkede sin krop et par sekunder, og så gik så op på nogle kasser, sådan at alle kunne se hende. Med beslutsomhed i stemmen begyndte hun sin tale. Og talen, den må I læse i bogen. Da Ulrika havde holdt sin tale, gik hun ned fra kasserne og gik rundt blandt folk for at hilse personligt på så mange, som hun kunne nå. Hun så en del velkendte ansigter og fik en følelse af, at det hele nok skulle gå. Men allerede næste dag blev Ulrika sat på en ny prøve. En medarbejder, som hun kendte godt, kom og fortalte hende, at en af dem, der købte med maden, stjal noget af læsset til sig selv hver gang. Han gemte det i en lade, og derfor solgte han selv maden til sine venner og naboer. Medarbejderen kunne fortælle, at det var sket igen i dag. Ulrika ventede til efter arbejdsdagen var slut, og tog så hen til mandens bopæl sammen med et par medarbejdere, som hun stolede på. Ulrika bankede på mandens dør, og da han endelig åbnede, var han ikke just begejstret for at se sin nye chef stående på sit dørtrin. Og hvad der så sker derfra, det må vi vente med til en anden god gang. Men som I kan se, det er forskellige episoder, som man kommer ud for som iværksætter. Jeg har prøvet noget tilsvarende som de 3 episoder her, og det tror jeg, de fleste iværksættere faktisk har. Og der er mange andre episoder på den måde der.